Ja, Lasse har fået sådan en rigtig god idé, at vi skal lave sådan en ZH-channel. Det har jeg bare ikke sagt. Du har bare ikke lavet den. Nej. Jo, det var. Nej. Og Lasse, han er selvfølgelig sådan en god ven, når han starter. Og vi bruger sådan noget GHD. Og det var faktisk Lasses mor, der gav mig. Jeg har fucking krøller med. Og Lasse er selvfølgelig så flink, når han starter. Hvad for Lasse? Hvor er det? Jamen, jeg har krøller. Bare tag en klat. Bare brug en klat. Men jeg har fucking krøller. Men jeg er sgu da ligeglad. Der skal rime med voksen. Lasse. Ja. Lasse. Det går ondt, det her. Ja, Lasse du. Score Lasse. Det går ondt, det her. Du ser faktisk mega sej ud med voksen. Ej, jeg ser den dumme ud. Du har sådan en kæmpe klat. Du har en ikke klat til en dyr. Det siger du ikke til din mor. Det går ondt, det her. At du ikke engang kan få dit eget hår. Jo, vi har kraft med det 16 fra liter. Ja, men. Ja, fuck, jeg ligner en bøsse. Det er sgu det der mening. Okay. Fuck, du mener nice hår. Er det min Nej, det er Så er skræmt. det my turn. Jeg ligner en bøsse. Skal jeg se top dum ud? Jeg Jeg bruger så meget Du skal i hvert fald se grimme ud end mig. ordentligt klæder. Fuck, det der. Ja. Så er der ikke meget, der betalt for det. Ulækre voks. Prøv lige den hænder. Lige sådan nogle albino-hænder. Det er fordi, du kan, Emil. Jeg ved faktisk ikke, at jeg kunne få vokse i håret. Hold kæft, det er det gangster der. Men ja, vi skal få på gasår. Fint, jeg vil lave Charavio. Han er sådan lidt. Jeg skal rare. Vi skal lave for gasår. Du har rødt hår. Det kan jeg ikke lidt. Det er ren fotograf. Ren fotograf. Hvis nu er der nogen hen autograf for dem med sit hår, så må jeg gerne få den af Emil. Så kommer jeg bare. Ja, Han så tager autograf, det sådan her. Pik. Fuck, det må du skrive med den her. Hvor fanden har Emil sådan der? Det var mig, så Lasses fantastiske hårchannel. Der. And we Det er don't så know godt. it. YOLO. Har du sagt YOLO? Vi ses together.